Altså, jeg har arbejdet som tjener i 5 år, og jeg laver nok i gennemsnit omkring 40-50 kopper om dagen, kunne jeg forestille mig. Nå. Altså, det er vigtigt, at kaffen den er friskværnet i hvert fald. Den mister hurtigt smagen. Og så skal mælken, den skal ikke være højere end 72 grader. Lige så snart den er for varm til, at du kan holde på, så er den ved at være der. Så skal du lige tage den af i cirka 5 sekunder. Så er den oppe på de 72. Hvis den lugter af risengrød, så er det fordi, den har fået for meget. Der er jo forskel på cappuccino og en latte, for eksempel. Og en latte, der skal det bare være mælk. Hvorimod en cappuccino, der skal det være skummet. Men en god cremet mælk. Så er der en kaffe latte.